Her vil jeg vise dig, hvordan du opdaterer din profil på Ventis hjemmeside. Du har modtaget en e-mail med et brugernavn og password. Det første du skal gøre, det er at logge ind hernede. Ved at klikke på linket, hvor der står login. Så kommer du ind på denne her side, og jeg har udfyldt den med mit brugernavn og mit password. Så jeg siger login. Ups, skal jeg taste rigtige brugernavn. Rigtig password. Sådan der. Og nu er jeg logget ind, og det kan jeg se på, at hernede står der logout. Så nu går jeg op på den link, der hedder netværk. Klikker på den. Og nu kan jeg finde mig selv eller min egen virksomhed på denne liste. Den er organiseret i faggrupper. Og nu spoler jeg ned til den faggruppe, der hedder software, for det er nemlig mig. Så klikker jeg på linken, og nu kommer jeg ind der, hvor jeg kan se min profil. Og min profil er fint fyldt ud med et logo, et billede af mig og nogle informationer. Det kan være, at du har brug for at opdatere nogle af de informationer og putte dit logo og dit billede ind. Så for at komme hen til den side, hvor du kan redigere det, vælger du op i menubaren, der hvor linken står, og der skriver du /edit. Og så kommer du ind på din menu. Og her kan du skrive alle de ting, der har med din profil at gøre. Du har dit navn, dit billede, din virksomhed, din faggruppe, din netværksgruppe, dit telefonnummer. Den her providers og blog, den skal du bare glemme alt om eller overse, den betyder ikke noget. Mobilnummer, gade og vej, postnummer, by, CVR-nummer, om du er kontaktperson, din e-mail, inputformat, det skal du heller ikke tænke på. Din hjemmeside, og du behøver ikke at skrive www eller http foran. Du skal bare skrive din adresse. Hvis du skriver www, så gør det ikke noget. Og dit logo, jeg kan lige prøve at fjerne mit logo her, så kan man se, hvordan man gør. Så nu har jeg fjernet logoet. Så for at finde logoet, så skal jeg trykke på gennemse, og så skal jeg kigge på min harddisk eller et andet sted, hvor jeg har gemt mit logo. Mit det ligger på min skrivebord. Se om jeg lige kan finde det. Det er her. Det vælger jeg. Og jeg behøver egentlig ikke at presse upload, men det gør jeg nu. Det er hurtigt uploadet. Så er der beskrivelse af din virksomhed. Og så er der nogle tags, og det er vigtigt, at du udfylder dem med alt det, som man skal kunne søge på for at finde din virksomhed. For eksempel, hvis du er tømrer, så skal du skrive tømrer hernede. Måske kan du også skrive tagrenovation og trappearbejde og gulve, eller hvad der er relevant for din virksomhed. Det gør, at når der er nogen, der søger på din virksomhed, så finder de dig. Og det er også med til at optimere dig over for Google. De sidste ting hernede, dem skal du bare overse, fordi de betyder ikke noget. Så trykker jeg igen. Og nu skulle din profil gerne være opdateret. Og sådan opdaterer man sin profil. Så kan vi lige se, at det er rigtigt, det der står. Så går vi ud på netværk, og så kan vi jo prøve at søge på mig på en anden måde. Jeg er medlem af gruppe 2, så jeg klikker på linken her med gruppe 2. Og så kan jeg spole ned. Se, de står i alfabetisk rækkefølge. Og der kommer jeg. Og det er så mit lille visitkort. Og sådan er det på Ventis nye hjemmeside.